Velkommen til det sidste program i serien Valget er dit, som nu hedder Valget var dit. Vi har tidligere været inde at analysere, hvordan var valgresultatet. I dag der kigger vi på det andet valg, nemlig det, hvor folketingsmedlemmerne går ind og vælger en regering. Det er en ny regering, som vi analyserer, og det gør vi selvfølgelig ud fra et sønderjysk synspunkt. Velkommen til som jeg vil kalde nok besserwisser. Og det forstår tyskerne i hvert fald, hvad det betyder. Ellen Trane Nørby, du stillede ikke op ved folketingsvalget. Det kunne man godt se på Venstres valgresultat. De manglede en hel del stemmer. Du er tidligere minister, og du sidder nu og er det blå i noget af det blå i Sønderborg Byråd. Frode Sørensen, også tidligere folketingsmedlem, tidligere minister. Du er også tidligere byrådsmedlem. Men du er stadigvæk meget engageret i Socialdemokratiet og har en stor lyst til at male Sønderborg og Majen rødt. Og så er det Rikke Balser fra Jyske Vestkysten. Og hvis jeg skulle give dig en farve, så kunne jeg jo give dig mindgrøn, fordi det var faktisk farven på avisens hoved i starten af tiden. Så du må så repræsentere de mindgrønne. Du er nyhedsredaktør, du er også kommentator og politisk analytiker. Det er du på Jyske Vestkysten, det er du på TV Syd, og i dag er du der også på DK Syd. Først den hurtige omgang. På en skala fra 1 til 10, hvor 1 er bund og 10 det er top, hvor vil I så placere den nye hen over midten regeringen med Socialdemokratiet, Venstre og Moderaterne? Et 9-tal. Jeg synes faktisk, det var imponerende, det lykkedes. Ja, jeg havde også besluttet mig for et 9-tal, inden Ellen hun kom. Jamen, jeg synes, det er imponerende, det lykkedes. Det var ikke det, vi havde nødvendigvis set komme før valget, så det er meget, meget spændende. Og tallet? Jamen, i forhold til hvad? På en skala fra 1 til 10 i forhold til hvad, tror jeg bare lige, jeg mangler at få præcis. Jamen, altså, synes du, at det er rigtig, rigtig godt, eller synes du, at det kunne have været bedre? Jamen, på en spændendhedsskala vil jeg sige 9. Okay. Det betyder sådan set, at vi starter med at være enige. Der er store forventninger. Hvad er den nye regerings stærkeste side? Jamen, jeg synes, at den stærkeste side er, at man faktisk er en flertalsregering, og at man er lykkedes med, kvæg at man har brugt rigtig meget tid sammen og talt sig sammen til et langt og ambitiøst regeringsprogram. Tager jeg min venstre kasket på, så synes jeg, vi har slugt nogle kameler, men det tror jeg også, Socialdemokratiet vil sige, og det tror jeg faktisk er forudsætningen for, at man kan få en så bred regering til at og fungerer. Jeg synes, styrken ligger i, at man har et flertal, og det betyder, at man jo ikke, at man ikke skal forhandle med de øvrige, men det betyder altså, at man har en soliditet bag de vigtige beslutninger, der skal tages på Danmarks vegne i den kommende tid, som jeg tror bliver vigtige også for regeringens overlevelse. Da jeg kom i Folketinget i 98, der var det jo sådan lige på et hængende hår, at Nyrup fortsat som statsminister i det, der var et færøsk mandat, der sikrede det. Den situation kunne jo også have opstået i år, at man havde sagt, jamen der er et rødt flertal. Men jeg lægger vægt på, at Mette Frederiksen i hele sit valgkamp har sagt, jamen jeg ønsker en regering hen over midten. Og når jeg ser det i forhold til de udfordringer, vi har i Danmark, så er det helt rigtige, det er. Og det, jeg synes har været det aller dejligste, det er, at uagte den lidt hårde tone, som der var op til selve valgdatoen, jamen så virker det som om, at de virkelig har fået talt det hele igennem. Så jeg har store forventninger til, at de også får klaret nogle ting i fællesskab. Men Frode Sørensen, i forhold til det, at der er et rødt flertal, prøv lige at forklare lidt, fordi som jeg ligesom tæller sammen, så er det jo sådan, at der skal man også have de radikale med. Og de radikale vil jo ikke fortsætte, så en etparti socialdemokratisk regering var der jo ikke flertal for. Er vi enige om det? Ja, så jeg regner selvfølgelig med, at de radikale var hoppet med på den del af det. Det tror jeg egentlig også, de var. Men det er jo så subjektivt, så det er sådan set ligegyldigt. Men det er klart, det skulle de være. Og ellers ville der jo ikke være opbakning. Altså hvis de radikale har sagt i forbindelse med, at Mette Frederiksen som kongelig undersøger har sagt, at jeg forsøger at danne en rød regering, og de radikale så har sagt, at det støtter vi ikke, jamen så var det jo ikke muligt, så måtte man jo i gang igen. Det har ikke været nødvendigt i den her sag, og jeg tager sgu hatten af for de tre dage, hvordan de har forhandlet det her igennem. Rikke Balse, hvor ser du denne regerings stærkeste side?
Jeg er meget enig med, hvad der bliver sagt. Det er en flertalsregering. Man har faktisk både i de tre regeringspartier lykkes med at nå et resultat, hvor man har dysset det værste kritik, intern kritik i baglandet ned. Der er en forståelse for, at det her er kompromisets kunst, og det har man faktisk balanceret. Man har faktisk også lykkes med at skabe et regeringsgrundlag, hvor man også har undgået super meget kritik fra de andre partier. Der er faktisk rigtig mange partier, der godt kan se sig selv langt hen ad vejen i det her regeringsgrundlag. Så er der nogle ting selvfølgelig, som man vil gå ud og angribe fra andre partiers side, men det er imponerende at se, hvor lidt kritik man faktisk er blevet mødt med, både fra egne rækker og også fra de partier, der ikke er med. Hvordan vil man benytte det at være en flertalsregering? Jeg har hørt, at de lægger meget vægt på, at de vil gå ud og skabe brede forlig, og jeg tror især, at de har kigget måske på SF på den ene side og konservative på den anden side. Men det er jo også en flertalsregering, og jeg spekulerer sådan lidt på, vil man også opleve, at den her regering altså også slår i bordet og bruger sit flertal? Ja, jeg tror, man vil opleve, at der vil være tider, hvor man ligesom konstaterer, at det er ikke muligt at forhandle sig til et bedre resultat, så at sige, end det, man selv kan levere. Og så tror jeg, man har viljen til at bruge flertallet, fordi både det, som Lars Løkke, nu Moderaterne, men har oplevet som venstreformand, det Mette har oplevet som socialdemokratisk formand, også under Helle Thorning-regeringen, hvor hun jo selv som minister, både på justits og på beskæftigelse, oplevede nogle gange, at det, der egentlig var regeringspolitik, ikke blev det, der kunne gennemføres, fordi så var der nogen, der faldt af, og tilsvarende har Venstre. Så tror jeg, man er meget bevidste om, at der er nogle strukturelle reformer, der er nødvendige for, at vi reelt set har råd til det velfærdssamfund, vi har. Og der er også nogle beslutninger, der handler om sikkerhedspolitisk, at der skal findes nogle penge til forsvaret. Og der kan man ikke bare synes, der er noget andet, der er rare. Og der tror jeg, man er villig til at bruge sit flertal. Jamen, jeg kan ikke være uenig. Når de tre, som er regeringen, fremlægger et forslag, så er de jo enige om det. Og det betyder i yderste konsekvens, at hvis den øvrige del af Folketinget fra det yderste højre til det yderste venstre er imod, så kan de gennemføre det alligevel. Men jeg tror på, ud fra det, de har sagt, at de ønsker at få flest mulige med. Og der skal vi også lige være opmærksom på, at selv dengang, hvor Mette Frederiksen havde en mindretalsregering, så er 80% af de lovforslag, der er gennemført i Folketinget, jo blevet gennemført stort set i enighed. Der kan være et enkelt af yderpartierne, der ikke har været med. Så min forventning, det er, at man fremlægger forslagene, man inviterer til møder omkring dem der, og så tror jeg også, at partier som SF, som de radikale, konservative, nok vil være med i rigtig mange af de forlig, der indgås. Det kan også være altså hele vejen rundt, ja. Jeg synes lige præcis, det her bliver faktisk rigtig spændende at følge, fordi at der er en vilje til at inddrage endnu flere partier, det er selvfølgelig, fordi man ønsker brede forlig, og selvfølgelig, fordi man gerne vil undgå, at fløjene står efterladt tilbage på perronen og føler sig totalt overset. Det kan skabe nogle rigtig ubehagelige situationer, som vi også har set rundt omkring i andre lande. Så der er viljen til det, men omvendt er det også, hvis du inviterer, jo flere partier du inviterer ind, jo flere kompromiser skal der også indgås, og jeg tror ikke, man skal tage fejl af, at det har været svært at nå til det regeringsgrundlag, så er der flere, der skal ind og have indflydelse, så rykker det lige pludselig ved alle de ting, man har aftalt, og så bliver det lige pludselig en helt anden øvelse. Så det bliver også enormt svært og endnu sværere at nå aftaler, jo flere partier, der skal med. Bare lige en enkelt kommentar til det der. Jeg tror ikke, man får revolutioner, at når de fremlægger et forslag, inviterer til forhandlinger, så vil de selvfølgelig også være med til at bevæge sig. Men jeg tror ikke, de pludselig vil sige, at det forslag, vi laver her, det flytter vi nu helt herover, hvis vi skal have de radikale med, eller hvis vi skal have de konservative med. Men der vil være noget bevægelse som sådan. Men jeg tror ikke lige pludselig, så er lovforslaget her helt anderledes, end det, der blev fremlagt. Men Ellen, vil der ikke være sådan en manøvrebegrænsning i en flerpartiregering i forhold til netop at skulle sige, okay, skal vi have SF med, skal vi have konservativ med, skal vi have radikal med, fordi når den regering skal flytte sig i forhold til, hvad andre mener, så er der altså tre partier, der skal være enige om at flytte sig. Giver det ikke en vis begrænsning i fleksibiliteten? Jo, det vil det altid gøre. Vi så det under SF-regeringen, at det var SF, der hver gang følte, at det var dem, der ligesom måtte hugge en hæl og klippe en tå. Og det endte jo med, at de til sidst trådte ud af regeringen. Vi så det også under VLAK-regeringen, at når noget var handlet af internt, så kunne det som minister
Altså blandt andet sundhedsreformen, man kan sige diskussionen om regionerne, det var ikke til diskussion. Altså, og det var sådan set ligegyldigt, hvor meget. Altså alt det andet kunne vi sådan set diskutere, men det var ikke til diskussion. Og sådan vil der jo nogle gange være noget, hvor når man er en flerpartiregering, så er der lavet nogle kompromiser internt i regeringen, som en minister får et bundet mandat på, at det kan man ikke bevæge sig på. Og det er jo der deres fordel, så er i sidste ende, at de er en flertalsregering. Og spørgsmålet er jo så, ved næste valg, bliver man belønnet for det, eller bliver man ikke belønnet for det? Jeg deler Frodes opfattelse af, at de fleste gange, så vil man forsøge også, Rikke, forsøge at få så mange med som muligt. Men jeg tror også, man er bevidst om, at ikke begå de fejl, der er blevet begået tidligere, hvor et parti så knækker af, fordi det er det parti, der hver gang er nødt til at bøje af. Og der tror jeg sådan set også, at vi har forklaringen på, at hvorfor specielt SF ikke er med. De har tænkt tilbage for en del år siden, at det gik sgu ikke så godt det der. Så vil vi hellere være udenfor, føre konstruktiv politik og være med i de ting, der er, men ikke sidde direkte i regeringen. Om det samme gælder de konservative, det tør jeg ikke rigtig byde ind på. Nej, jeg tror faktisk, at Liberal Alliance, hvis jeg må byde ind på det der, vil være mere konstruktiv end de konservative, både fordi Liberal Alliance har en fantastisk platform og et godt valg, de står på, hvor man har en oplevelse af, at de konservative, de kæmper først om, hvad de egentlig skal mene, fordi de er udfordret internt og også på, at de fik et dårligt valg. Og derfor tror jeg egentlig, at man vil opleve en periode, at Liberal Alliance nok måske egentlig vil byde sig mere til end det konservative, men det er min forudsigelse, og nu må vi jo se, hvordan det bliver. Rikke Balser, lad os så kigge på den modsatte side af den nye regering. Hvad er regeringens svageste led? Jamen, det er jo, at tre partier skal samarbejde, som ikke er vant til at samarbejde i en regeringskonstellation. Der er jo allerede, når man læser regeringsgrundlaget, indbygget faldgrupper, kan man sige, eller man kan nu snakker vi om regionerne har taget forskud på den diskussion. Det er jo en undersøgelseskommission, der er en lang række undersøgelseskommissioner, jeg kan huske, om det er 10 eller 12 grupper, der skal undersøge det ene og det andet, og det kan jo være et udtryk for, at det er nogle ting, der er svære, at det har været svært at nå til enighed omkring i forhandlingerne, så lad os lægge det ud i en gruppe og se, hvad de kommer frem til. Det er sådan lige at udskyde de største uenigheder en lille smule. Lad os lige holde fast i det, Rikke nævner her med 10 eller 12 emner, som er lagt ud i udvalg eller i kommissioner. Blandt andet det helt store spørgsmål, nemlig, hvordan får vi styr på vores sundhedssystem igen? Er det udtryk for, at man ikke kunne blive enige, eller er det udtryk for, at man faktisk vil være mere grundig med den politiske beslutningsproces, end man hidtil har været? Jeg tror det sidste. Jeg tror, at man er, også fordi de har været så grundige omkring det, og jeg synes også, når jeg læser de der, tror det er 63 sider regeringsgrundlag, så virker det faktisk som meget, meget gennemarbejdet. Jeg har fulgt med i, hvordan specielt journalisterne i medierne, for eksempel News, har været meget utålmodige, men hvornår kommer de og siger, at nu er regeringen dannet som sådan. Jeg synes, det er formidabelt, at man først kommer på det tidspunkt, hvor man siger, nu er vi tre enige om teksten på 63 sider. Det er altså en stor ting. Og for så at komme frem til, hvad der kan ske, jamen der kan jo ske mange ting. Lad os bare tage den med stor bededag, ikke? Også, som jo bliver presset fra alverdens sider, som sådan. Vil det kunne gøre, eller en anden ting, at en i regeringen vil sige, at nu begynder vi at falde fra omkring det der. Men der tror jeg, at de tre har snakket det her så godt igennem og siger, at vi kommer ikke i den situation, at en af os falder fra. Hvis man går hen og falder fra, eksempelvis omkring bededag, så er det fordi, de alle sammen falder fra, og så siger de, ved I hvad, det lægger vi over til trepartsdrøftelse og ser, om vi kan finde en ekstra dag på den ene eller på den anden måde. Altså jeg har store forventninger til, at når de har lavet så kæmpe et forberedende arbejde, så ønsker de altså også, at det skal ende med en succes, som så kan måles et halvt til et helt år før næste valg det er. Fordi så kommer selvfølgelig en situation, det ved vi skal diskutere i dag også, hvor man så igen skal til at markere sig som selvstændig parti op til det næste valg. Men jeg har en forventning om, at de første tre år vil gå meget fint. Ellen Trane, man taler om, at det her er et arbejdsfællesskab. Det har de alle tre lagt meget vægt på, især Mette Frederiksen. Også for at sige, at vi er jo ikke enige om alt, og vi er tre forskellige partier stadigvæk, men vi har et arbejdsfællesskab. Hvordan definerer du det arbejdsfællesskab? Jamen, det tror jeg er meget klogt. Altså, jeg tror ikke, man skal gå ud og skyde folk blå i øjnene, at nu er tre partier, der ikke altid har været enige, bare forbrødret på kryds og på tværs. Det er et arbejdsfællesskab, og jeg synes også, at Jakob Ellemann, han sagde det jo sådan med et glimt i øjet. Altså, det er hendes majestæt dronningens regering, og Mette Frederiksen er mellemleder. Og det er jo også sådan en måde ligesom at sige, jo, du er statsminister, og jeg er vicestatsminister, men
men vi er stadigvæk partier selv. Men det at være et arbejdsfællesskab handler jo også om at, altså sådan med et engelsk udtryk, get things done, altså få lavet en arbejdsindsats. Altså, og det er jo meget præcis så at være et arbejdsfællesskab. Fordi den tid, vi lever i, både med økonomiske udfordringer, inflation, en økonomi, der er meget, meget usikker, både for den enkelte familie og også for samfundet som helhed, krigen, som NATO's generalsekretær Stoltenberg så sent som i forrige uge var ude at sige, at han havde da en frygt for, at det kunne udvikle sig til en tredje verdenskrig, kræver også, at man arbejder og finder nogle løsninger. Og derfor tror jeg, det der med, hvorfor har man så mange kommissioner, jeg tror, det er en kombination af, at noget vil man gerne købe sig tid til at blive enige om internt, og der ved at nedsætte en kommission, så får du noget mere tid, som ikke pressede på, om man kunne udkomme som regering før jul eller ej. Og så er der simpelthen nogle spørgsmål, hvor du kan sige, der handler det også om at være klogere. Fordi rygterne sagde jo på et tidspunkt, at nu fik vi 3 regioner i stedet for 5 regioner, og det kunne så være kompromis. Og man kan sige, der tror jeg, det er sundere for vores sundhedsvæsen og for vores medarbejdere, og også sådan historikken omkring, hvordan man laver reformer i vores velfærdssamfund, at man faktisk lader nogen, der har forstand på det, sidde og kigge på det. Lad os lige prøve at kigge på oppositionen, som jo skal faktisk siges i flertal. Fordi kan det gå hen og blive en udfordring for regeringen, at man altså i den grad har efterladt på venstrefløjen og på højrefløjen nogle meget destruktive, kan man næsten godt sige, deres udtalelser lige i øjeblikket, fløje, som er meget, meget forarvet over det, der er sket, og som ser kamplystende ud. Og jeg tænker på sådan en regering, der en ting er, at en regering altid vil have en opposition. Nu har den to forskellige. Er det en særlig udfordring for regeringen? Ja, det er det. Og om man har en opposition, eller man har to, det tror jeg, vi kommer til at se begge dele af. Jeg tror, vi kommer til at se nogle konstellationer, som både rummer Enhedslisten og Nye Borgerlige, der går sammen om, at det er vi enige om mod regeringen, som man ikke ville have set i andre konstruktioner. Og det bliver der nogle udfordringer, som regeringen skal forholde sig til. Og jeg går derud fra, at de har tænkt det der meget dybt igennem, at sådan vil det være, fordi der er der nogle af dem, der er krigeriske, der er der også nogle af dem, der tænker på, jamen, hvordan får vi os markeret bedst muligt frem mod det næste valg. Så de vil nok føre den på den måde. Her kan I bare se, det nytter ikke noget at lave en tværgående regering. Det giver dårlige resultat, og derfor så skal I sådan og sådan. Det kommer vi til at se, og det tror jeg, vi kan komme til at se ret så hurtigt. Vi har jo allerede set med nogle enkelte beslutningsforslag, som er blevet sendt i salen længe før, at næsten folk har fundet ud af, hvordan de, i hvert fald de nyvalgte, hvordan de skulle komme fra vestkysten til København. Ikke også? Så det tror jeg. En gang imellem har jeg sådan også lidt på fornemmelsen, at oppositionen kan være lidt bange for, om de får for meget tid. Forstå lidt omkring det der, at vi har været inde på, at regeringen skal nok involvere de andre partier. Men der vil jo også være situationer, hvor de siger, jamen her har vi den klar, og vi holder nogle møder, men det bliver ikke sådan møder, der kommer til at vare flere dage, uger, som sådan lidt inden. Så det kan godt være, at der sidder nogen der, men vi kommer til at se en aktiv opposition. Om det så er en eller to, det bliver nok begge dele. Nu er der jo en ting, er, som opposition, der kan man jo stille forslag. Man kan vel stille skarpe forslag, som ikke er nogen gang på jord, som i hvert fald ikke kommer med ind, men man kan også stille forslag i forhold til at komme ind og præge udviklingen. Og der ved vi jo ikke rigtig, hvor de positionerer sig. Jeg tænker, og Ellen, der spørger jeg dig nu, fordi du har jo siddet derinde i Folketingssalen, og når man har et flertal på så spinkelt, på et, det er jo sådan set et mandat, hvad sker der i forhold til Moderaternes folketingsgruppe? Vil oppositionen, ud over hvad de siger højt og inderligt, vil der også ske det, at man begynder at lede efter, hvem er det svage led i regeringsflertallet? Ja, det når man ser på, hvor mange der skiftede parti sidste gang, og man ser på, at Moderaterne stiller med et hold, som er meget forskelligt, er det en spekulation, som man også skal tage med ind i ligningen, at man kan blive... Man kan blive købt ud? Ja, det mener man skal. Jeg skrev ned svageste led før, da du spurgte, og så skrev jeg Moderaternes folketingsgruppe.
Og det mener jeg, det er, for den er enormt uerfaren. Og Henrik Frandsen er jo ikke uerfaren ind i politik, men han er også nyvalgt på Christiansborg, og han skal som gruppeformand holde styr på en gruppe, der vel på deres politiske synspunkter sådan spænder fra SF til ja, et eller andet sted over ved Liberal Alliance, og jo også med nogle personligheder. Altså en gadejuristen Anna, som jo altid har brændt for et emne. Jon Steffensen tilsvarende, men et helt andet emne, som hver især også er valgt på deres profiler, og har en forventning om, at de kan komme ind og gøre en forskel lige præcis på det område. Og ja, der tror jeg, at oppositionen vil teste dem i den grad på, om de kan rykke ved dem. Og har Lykke så styr nok på det, når han rejser rundt i verden som udenrigsminister, Jakob Engel-Schmidt som kulturminister. Jamen, det må tiden jo vise. Jeg tror, det er vigtigt i forhold til det her med at være opposition. Altså, en ting er, hvordan det ser ud nu, men hvis det er en regering, der viser sig at være langtidsholdbar, så er det jo også spørgsmålet, kan de køre det i 4 år? Der, hvor regeringen skal være opmærksom, det er jo, om det, de kommer med af kritik, er udtryk for, at der er nogle borgere i vores samfund, der føler sig overset og overkørt, eller nogle landsdele, der føler sig overset og overkørt. Fordi så tror jeg sådan set, at kritikken ligesom kan få sådan rodfæstethed. Men hvis det bare er udtryk for et Christiansborg-spil, så er det en anden form. Så kan man håndtere det på en anden måde. Men jeg tror, det farlige for en flertalsregering, det er ligesom at negligere, at der kan være landsdele, eller der kan være befolkningsgrupper, der simpelthen ikke føler sig repræsenteret. Og det vender vi lige tilbage til med hensyn til landsdelen, i hvert fald, der ikke er repræsenteret. Du var ved at sige noget? Nej, men det var jo også argumenterne imod en bred regering. Det var jo frygten for, hvad sker der med fløjene, og ikke politisk set, men i befolkningen. Er der nogen, der føler sig totalt hægtet af og sat uden for indflydelse? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at Frandsen har som gruppeformand et stort arbejde. Jeg vil egentlig godt være lidt imponeret, for han var jo ordfører på den sag, der var i Folketinget, om det der advokatundersøgelse, der var. Og det synes jeg faktisk, han gjorde fremragende. Men han får kæmpe opgaver. Og jeg kan jo godt forstå, når der er nogen, der har sagt, jamen har Løkke nu valgt det rigtige ved at blive udenrigsminister? For vi ved jo godt, at som udenrigsminister, der bliver du altså nødt til en gang imellem at hoppe over den danske grænse og være andre steder. Og så kan du altså ikke sidde i gruppeværelset inde på Christiansborg og sørge for, at der er styr på gruppen. Så det bliver en kæmpe udfordring, som de har i forbindelse med det. Men altså, anderledes kan det næppe være, når du sammensætter en relativt stor gruppe af to, der har været i Folketinget. En, der har været borgmester, og så tror jeg ikke de andre, som har været inden for politik. I hvert fald ikke noget, jeg kender til som sådan. Så det bliver spændende. Det gør det absolut. Rikke Baltzer, især Mette Frederiksen og Jakob Ellemann Jensen taler jo meget om, at den her regering er udslag af folkets tale, af valgets tale. Er du enig i, at det her er den regering, som vælgerne valgte? Ja, det er jeg faktisk langt. Man kan sige, at sådan, hvis du ser sort på hvidt og hvordan mandaterne er fordelt, så er det jo et rødt-grønt flertal. Men Moderaterne fik et fremragende valg, Mette Frederiksen fik et fremragende valg, begge to partier, som taler for det brede samarbejde. Så på den måde, så ja, så er det det. Danskerne har fået det brede samarbejde, som jo er vokset siden, altså tanken om, der har tid til at vokse i nogle år, og det er det, vi ser resultatet af nu. Ellen Trane, da du om aftenen sad og så valgresultatet, var det din konklusion, at vi ville få den regering, vi har fået nu? Nej, men jeg havde ikke udelukket det som mulighed, men jeg troede faktisk, at jeg havde hele tiden selvfølgelig både håbet på, at der var et flertal til den blå lilla del, også fordi jeg faktisk troede, at det ville være et bedre grundlag for egentlig at få et bredere samarbejde. Og der må jeg sige, der synes jeg faktisk, at Mette Frederiksen har overrasket positivt. Men det synes jeg faktisk også, at mit eget parti har. Altså Venstre er et indflydelsesparti, og som Rikke siger, vi har haft nogle diskussioner. Men jeg synes faktisk, at man har formået ligesom at sige, også med Venstres landsmøde, jamen det kan godt være, at det her har en omkostning, men det har godt nok også en omkostning at stå uden for at være en del af en meget, meget broget for forskelligartet opposition, eller det, at der så skal være en rød regering, der ligger og styrer på et mandat, måske med Moderaterne så inde i varmen. Så jeg tror, det klareste, jeg sagde, da vi mødtes sidst, det var, at jeg sagde, at jeg troede, vi havde en regering lige inden jul, og at det ville tage tid, og jeg faktisk også troede, det var synd, det tog tid, hvis man rigtig skulle afsøge en bred regering. Troede du på Mette Frederiksen, og var du enig med hende, da hun allerede i grundlovstalen forud for
valgudskrivelsen, sagde, at hun ville gå efter en bred regering? Jeg vil sådan sige på den måde, at det, jeg har været mest glad ved, det er, at det, hun sagde hele vejen igennem fra grundlovsdokumentet og frem til, det holdt hun. Uagtet hun trods alt havde den snævre mulighed, der lå, at danne noget rødt. Jeg ved godt, hun skulle have de radikale med også. Hvordan jeg sådan havde det der sidst på aftenen, jeg var nok mest koncentreret om, da jeg pludselig hørte, at Lars Løkke havde ringet til Grønland for at se, om de kunne få en af modsvarende SF til at gå over på sig. Der var jeg lidt tilbageholdende med at tro på, om Lars Løkke kom med ind i billedet. Og der er jo mange, der vil sige, at de hårde ord mellem eksempelvis Jakob Ellemann og Mette Frederiksen inden tiden kunne hindre det her. Men jeg må også sige sådan, at jeg har været så mange år i politik, at man skal passe på, at man ikke tror, at det hele er personlig had imellem, fordi det ryger den vej ud. Fordi det har jeg ikke oplevet tidligere. Jeg ved godt, tonen er blevet hårdere, siden jeg var i landspolitik. Men jeg har faktisk været optimist med henblik på, at der kunne dannes noget. Men jeg troede så på det tidspunkt, at det ville sandsynligvis rumme såvel SF som de radikale, og måske ovenkøbet også de konservative, den blev endnu bredere. Men jeg vil sige, at det resultat, vi er nået frem til nu, det tror jeg er til gavn for Danmark. Jeg tænker lidt på, at du har en partiformand, der nærmest direkte svor på, at han ville ikke se Mette Frederiksen som statsminister igen. Jeg spørger dig som medlem, er du glad for den vandring, som Jakob Ellemann Jensen har været ude i, hvor han altså går fra helt at afvise til nu at gå i selskab med Mette Frederiksen? Jamen, altså Venstre er et indflydelsesparti, og valgets tale var bare ikke sådan, at Jakob Ellemann kunne sætte sig i statsministeriet og blive statsminister på et solidt blot flertal. Det var det ikke, og det kan man jo så sætte sig over i hjørnet og krydse sine arme og være sur over de næste 4 år. Og det tror jeg ikke ville have klædt Venstre. Så tror jeg, at vejen mod at tabe endnu mere ville have været betydeligt mere sandsynlig end den risiko, han løber som formand nu. Jeg tilhører dem, og det sagde jeg også før valget, som synes, man blev for ultimativ i og fuldstændig afviste det brede samarbejde. Og det er nok også, fordi jeg selv stod som minister i 19 og ligesom sagde, at vi ville hellere det brede samarbejde, end vi ville have, at fløjene skulle diktere dansk politik. Og jeg synes jo, at den diskussion og bearbejdning, vi har haft internt, egentlig tilsagde, at vi er et parti, der altid har samarbejdet bredt. Altså, når Frode siger, 80% er lavet bredt under Mette Frederiksen, altså, jeg tror, vi var oppe på 87%, der var lavet bredt under VLAK og V-regeringen. Så det der med at arbejde bredt og samarbejde bredt, det ligger i vores DNA. Men det er klart, at første prioriteten var at lave en blå regering med Jakob Ellemann som statsminister. Jeg tror bare, at folk opfattede, at det var ekstremt, og det var det jo også i sidste ende, ekstremt ultimativt, at det var den eneste mulighed. Og jeg synes, det er godt, at det ikke var den eneste mulighed, og jeg tror, vi var blevet belønnet for og haft åbnet før valget for, at det var mål 1, men at selvfølgelig ville vi altid samarbejde bredt. Rikke Balser, der har været talt rigtig meget blandt kommentatorer om løftebrud, og især Jakob Ellemann Jensen er blevet anklaget for, og han har øvrigt selv brugt udtrykket løftebrud. Prøv at sætte nogle ord på, hvad er der tale om her, fordi er der ikke altid tale om et løftebrud efter et valg, fordi medmindre man som parti får 90 mandater, så vil man jo altid skulle ud og bryde nogle af det, man har lovet. Politik ville aldrig rykke sig nogen steder, hvis aldrig der var nogen, der brød nogle løfter. Man kan sige, som Ellen også siger, grund til, at det er så markant her, det er jo fordi Jakob Ellemann har været ude at være så ultimativ omkring, at han aldrig nogensinde ville gøre Mette Frederiksen til statsminister, og været meget ultimativ omkring den her advokatundersøgelse i Mink-sagen osv. Jeg tror også, at der ligger en analyse af, at vælgerne og befolkningen også er optaget af andre ting end lige Mette Frederiksen og Mink-sagen, og at man på blå side har fokuseret rigtig, rigtig meget på det, mens nogle vælger måske var videre, og jeg tror også, det er derfor, at man kan gøre det. Nu at gå ud og tale om politik, og man kan også se, nu kom regeringsgrundlaget, der var nogen, der var ude med meget kras kritik allerede før det lå, men prisen på grisen er der blevet talt rigtig meget om, og at der ikke er mere kritik af ham nu må vi se med, der har lige været en lille forsmag på en meningsmåling i går, hvor Venstre falder en lille smule, så vidt jeg husker, men ellers så er han jo sluppet noget igennem indtil videre, både fra baglandet og fra vælgerne, kan man sige.
Og jeg tror, det er et udtryk for, at folk er klar over, at der er andre ting, der er vigtige. Godt. Så skifter vi lidt emne, fordi nu går vi over og kigger på regeringen gennem sønderjyske briller. Og lad mig starte med ligesom at citere fra Der Nordschleswiger, hvor chefredaktør Gwen Nissen har skrevet: "Det er ikke sket i mange år. I den nye Mette Frederiksen-regering står Sønderjylland helt udenfor." Og videre skriver Gwen Nissen: "Det er en farlig udvikling, at hele landsdelen går tomhændet ud af regeringsdannelsen." Rikke Balse, hvad mener Jyske Vestkysten? Ja, vi mener jo, der skulle have været flere ministre i Syd- og Sønderjylland, taget betragtning af antallet af folketingsmedlemmer, der er valgt hernede, taget betragtning af landsdelens størrelse, så burde landsdelen have været bedre repræsenteret. Altså jeg kan se også i Nordsjælland, at de nævner, at Troels Lund Poulsen fra Vejle, han trods alt tit er til stede ved ringriderfrokosten i Åbenrå, men det gør ham vel ikke til Sønderjylland, så altså Sønderjylland er helt uden repræsentation i regeringen. Er vi enige om det? Det vil jeg sige, ja. Man kan jo godt det. Der kan jo være ministre, der selvfølgelig har forbindelser og kontakter, og det er jo også værd at tage med, men der er jo ikke en sønderjysk stemme på ministerholdet, som for alvor kender forholdene, vilkårene, interesserne hernede. Det er der ikke. Fodsørensen, hvordan står Sønderjylland? Jeg vil sige meget direkte, jeg har ikke lagt skjult over for den socialdemokratiske gruppe, at jeg er meget skuffet over, at der ikke er som minimum én sønderjysk minister. Jeg var ovenikøbet ind og se, om ministeren fra de moderate, Mette Kirkegaard, om hun skulle bo syd for Kongeåen. Men jeg må konstatere, at med den adresse, jeg fandt frem til, så er det nord for Kongeåen. Det er, for at sige det direkte, det er noget juks, fordi det er vigtigt, det er afgørende for et område, at de har en minister. Det er afgørende for de fire borgmestre i Sønderjylland, at man har en minister, man kan henvende sig til. Og det er i min optik sådan set ligegyldigt, om det er en minister af den eller den, eller den altså med det emne, de har med at gøre. Fordi bare det, at man har en minister, man kan få fat i, og som kan være med til også at bringe noget videre, det er af afgørende betydning. Så det er en skuffelse, helt klart. Ellen Nørby, jamen, jeg er, fuldstændig er du også skuffe? Ja, det er jeg. Ja, jeg synes faktisk, at taget i betragtning, Nordjylland har vel i hvert fald tre, også fire, ved alt afhængig af, hvad man regner, om det er bopæl, eller om det er valgkreds, eller andet. Så ja, det er, jeg synes, det er et problem. Og det betyder også, at Sønderjylland og de sønderjyske borgmestre og alle os, der har en interesse for politik her i det sydjyske, er nødt til at få nogle flere venner end kun dem, der er valgt i Sydjylland. For ellers kan vi simpelthen ikke få båret tilstrækkeligt mange sager ind. Og så synes jeg jo også, hvis vi nu havde en minister for Moderaterne med afsæt i Ribe, som havde siddet helt centralt placeret, så tror jeg, at jeg ville kigge anderledes på det. Men, og det er ikke for at forklejne ældre ministeriet overhovedet, eller forklejne Mette som ny minister. Men der er bare forskel på, om man sidder i nogle af de centrale udvalg i forhold til, hvad man kan bære ind og ikke. Og ja, der synes jeg, det er overraskende også negativt set, at Sønderjylland slet ikke har nogen. Annie, hun bor også nord for Kongeåen. Jeg ville faktisk have regnet hende som sønderjysk minister. Hun har siddet med kontakten til Sydslesvig i Sydslesvig-udvalget. Hun er en flittig gæst rundt i vores område også. Der kunne jeg godt kalde hende sønderjysk minister, selvom hun bor nord for Kongeåen. Men vi mangler simpelthen nogen, der kan tale vores sag. Jeg tænker især på forsvarsområdet. Jeg er ikke helt enig. Altså, jeg synes også, at Christian Rabia Madsen var en udmærket minister. Han er fra Koldinger, han er ikke fra Sønderjylland. Vi skal hernede omkring. Og når jeg også er skuffet i relation til det, så er det, i Sønderjylland har de fleste partier, der vælger de altså kandidater, der bor i Sønderjylland. Der er jo massevis af andre steder, hvor man vælger en, der bor i København, i Herningkredsen for eksempel, eller en, der bor i et andet sted i Nordjylland. Men hernede har man meget, meget præcis sagt, da jeg blev folketingskandidat i midten af 90'erne, der fik jeg helt klart at vide: Frode Sørensen, vi forventer, at din folkeregisteradresse, den også fremover er i Sønderborg. Når jeg siger Annie, så er det fordi Annies kreds også ligger i Sønderjylland. Altså Røding, som er en del af Annies kreds, er i Sønderjylland. Hun bor jo så i den nordlige del af sin kreds. Det kan du sige. Altså Kolding, Vejen Kommune, Christiansfeld, hvad har vi? Pointen er jo, om der er nogen, der vil os. Altså, og løfter vores sager.
Og der savner jeg simpelthen nogen, der både har et blik på, hvad er det i det dansk-tyske grænseland, hvad er det for nogle infrastrukturprojekter, grænsekontrol, en lang række ting, hvor det er altså nødvendigt, at man har nogen, der kan bære nogle synspunkter ind, også i de generelle debatter internt i en regering, og dermed vise et sønderjysk flag. Altså noget af det, som man jo ved, der bliver lagt vægt på, det er jo udviklingen af forsvaret. Der skal forhandles et helt nyt forsvarsforlig, og vi ved, at Haderslev er allerede en meget, meget stor spiller inden for forsvaret, kan blive endnu større, skal måske have tilført endnu flere fly. Og så er det, jeg tænker, jeg forbinder bare ikke Jakob Ellemann Jensen med Sønderjylland. Altså han har jo været sergeant på Sønderborg Kaserne, og jeg er også helt sikker på, at kasernen i Sønderborg eller sergeantskolen ikke var blevet nedlagt, hvis Jakob havde været forsvarsminister. Fordi det der er jo ligesom, hver gang jeg har haft Jakob hernede i området, så skal han lige hen og se, hvordan sergeantskolen ser ud. Og en dag, vi stod op på Dybbøl Mølle og talte om Dybbøl Mølle, så siger han, nede for det der vindue, hvor jeg lå som sergeantelev, der kunne jeg se Dybbøl Mølle hver morgen, når jeg stod op, og hver aften, inden jeg gik i seng. Så det tror jeg faktisk ikke, men det er klart, at det er jo... Altså, det er jo ikke Jakob eller hvem det nu ellers må være minister, der i dagligdagen løfter de sager, der også er vigtige for Sønderjylland. Fordi det handler om det her med at have en stemme. Og det er også en stemme for Alsfynbroen. Det er en stemme for udviklingen af turismen langs vestkysten. Det er en udvikling af Elveren som hovedvej, hovedåren i forhold til motorvejsudbygningen, hærvej, alt muligt. Det er alle de diskussioner, vi kommer til at mangle en, der lige siger, husk nu også lige Sønderjylland. Ellen, du har selv prøvet at være minister. Mm. Prøv at forklare, hvad er fordelen ved, at man har en minister i lyset af, at der må også være en begrænsning? Fordi da du var sundhedsminister, så var det jo ikke sådan, at du skulle i læserbrevet også gøre dig klog på forsvarsspørgsmål. Så prøv at forklare fordel og begrænsning i forhold til det at have en minister i en regering. Jamen, fordelen er, at du kan bære sager ind, og du kan bruge din stemme til også hele tiden og gøre dine kollegaer opmærksom på, at der er nogle sager, der er nogle synspunkter. Du kommer jo som minister også rundt i din egen kreds, det vil sige, at du får også nogle sager med til Christiansborg. Du har en anden mulighed for at kunne påvirke det. Og så er det klart, så er der nogle begrænsninger. Altså nogle gange, så bliver det faktisk sværere at kæmpe for en sag i sit eget område, fordi man er minister. Så det kan også nogle gange amputere. Men et konkret eksempel, mens jeg var sundhedsminister, hvor vi fik sikret medicinuddannelsen i Esbjerg. Det er så først nu, den optager elever. Men altså, jeg vil godt våge den påstand, at det var ikke lykkedes, hvis vi ikke havde haft en stærk alliance, Stephanie Lose og jeg, og en meget klar bevidsthed om, at vi skulle have en medicinuddannelse rykket så langt vestpå, at vi også havde nogle læger, der blev i vores område sådan bredt set, ligesom vi har oplevet det med medicinuddannelsen, der blev placeret i Nordjylland for en 10 år siden. Og der tror jeg ikke, man skal underkende, at der betyder det noget at have en minister. Frode Sørensen, ville det være mere sandsynligt, at der kommer en bro mellem Als og Fyn, hvis transportministeren havde heddet Benny Engelbrecht eller Jesper Petersen? Det ville i hvert fald have været mere fokus på, at den var der. Ingen som helst tvivl om det. Fordi nu skal vi jo den vej igennem. Jeg vil så sige sådan, at vi har haft i den forrige regering tre sønderjyske minister. Nu tager jeg Sarabia med igen. Og dem vil vi selvfølgelig påvirke hernedefra også til at have holdninger omkring de ting. Blandt andet også Als Fynbroen. Ingen som helst tvivl om det. Men alligevel så betyder det noget. Apropos det, Ellen er inde på, ikke også? Tirsdags ministermøderne. De er jo sådan indrettet, at der kan du jo fint, selvom du sidder der reelt som skatteminister, hvis transportministeren fremlægger et eller andet, som du synes, du gerne vil give dit besøg med, så giver du dit besøg med at forsøge at påvirke de andre rundt omkring den mur. Det er jo i min optik en af de væsentligste ting, når man har et ministermøde, hvor det ofte er, at man fortæller om, hvilke lovforslag man har frem, men at man mere kommer ind på noget, der måske også er en lille smule sprængstof i. Så jeg vil sige det på den måde, at ved at vi ikke har nogen sønderjyske minister for øjeblikket, håber det kommer på et tidspunkt, så har det ikke fremmet Als-Fynbroen. Det har det i min optik ikke. Rikke Balser, hvilken rolle ser du, at Henrik Frandsen, tidligere borgmester i Tønder, kommer til at spille som gruppeformand, og havde det været et stærkere kort, hvis han var blevet medlem af regeringen?
kvæg, hvad både Ellen og Frode siger herovre, så havde det klart været et stærkt kort for Sønderjylland at have Henrik Frandsen i regeringen. Det, jeg tror, at han kan som gruppeformand, det er sådan, jeg tror ikke nødvendigvis befolkningen her i Sønderjylland vil mærke en offensiv arbejdende for sønderjyske sager Henrik Frandsen, hvis han var minister. Det har han mere mulighed for i folketingsgruppen, hvor han kan gå ud og sådan, mere eksplicit og kæmpe for Sønderjylland. Men han sidder jo ikke med tirsdag, som du siger, Frode. Men kan jo sætte nogle ord på mere offentligt, end han ville kunne, hvis han var minister. Fordi når man er minister, så er man jo minister for hele landet. Og som Ellen siger, så skal man også passe på med at komme til at favorisere sit område for meget. Det er i hvert fald en faldgruppe, der kan være, hvis man sidder på en post. I regeringsgrundlaget der er der jo er grænsekontrollen jo nævnt på den måde, at man siger, at man vil kigge på, om man kan modernisere grænsekontrollen herunder og skabe bedre forhold for pendlerne. Ja. Er det godt nok? Nej. Det er jo ikke kun pendlerne, det drejer sig om. Det drejer sig om rigtig, rigtig mange ting. Det drejer sig også om de tusindvis af tyske turister, der holder 5 timer ved Frøslev Ellund overgangen om lørdagen i sommerferieperioden. Det kan godt være, næste gang de siger, gider vi det der? Her er nogle ting, hvor jeg godt vil påstå, at der kan være, at der er for lidt kendskab til området hernede, når man træffer de beslutninger der. Og lave de der forskellige stier for pendlere og finde ud af det der, det bliver en administrativ byrde af de ganske, ganske store. Og jeg vil gerne henvise til 2 ting. Punkt 1, at der var et rigtig flot møde nede på Hotel Das Nordens her den 4. december, hvor de 2 mindretal, de sluttede af med, at man sendte en resolution til regeringen med henblik på at gøre noget ved, ikke kun pendlerne, men hele grænsekontrollen, simpelthen ophæve den. Og jeg må sige, at der var et indlæg, der var imod, og det var en, der var opstillet for Nye Borgerlige til folketingsvalget. Han gik kraftigt imod, men det hørte vi ikke ret meget til efterfølgende. Og nummer 2, som kom her, nu refererer jeg Jyske Vestkysten, den 15. eller 16. december, hvor Slesvig-Holstens ministerpræsident Daniel Günther kommer med tilbudet med henblik på at afskaffe grænsekontrollen, vil jeg gerne foreslå, at vi laver en kontrol, så vi får fat i de rigtige banditter, både nord og syd for grænsen. Og når jeg siger de rigtige banditter, så er jeg også nødt til at sige, Flensborg er jo meget, meget flittig med henblik på at kontrollere, hvem er der kommer med tog fra Hamburg og med Kiel. Som sådan. Det kender vi jo ikke rigtigt til her. Og så må jeg nok sige, at jeg er jo i hvert fald i Tyskland, fordi jeg jo er en stor håndboldfan 3 gange om måneden. Og mine venner og jeg, vi vinker, men vi er endnu aldrig nogensinde blevet vinket ind til siden. Vi vinker og har det hyggeligt, og jeg synes sådan set, det er skide ærgerligt, at nogle dygtige mennesker skal sidde i et bur og ikke kontrollere noget som helst. Men hvis vi laver en effektiv baglandsgrænsekontrol på begge sider af grænsen i et samarbejde mellem Slesvig-Holsten og Danmark, så vil vi have det meget, meget bedre end som sådan. Så ingen skal være i tvivl om min holdning til grænsekontrollen. Er der nogen, der er uenige? Nej, faktisk ikke. Men man må faktisk sige, at det faktisk er et punkt, hvor sønderjyderne er meget polariseret. Altså, det er nok det sted i landet, hvor vi får klart sådan flest følelser vækket op. Dem, der er meget, meget hardcore tilhængere af grænsekontrollen, og så dem, der, som Frode siger, synes, at det for lang tid siden burde have været ophævet i den form, som det har nu. Altså, jeg tror, det er en åbning, det der står i regeringsprogrammet, også i forhold til at modernisere det, få nummerpladescanner i højere grad og få en smidighed i det. Men der er ingen tvivl om, at personligt håber jeg også, at vi kunne få et mere sådan, også dansk-tysk altså samarbejde positivt set, hvor politibetjentene egentlig kunne sidde i de samme biler, og man så patruljerede i et bånd, altså 50 km nord og syd for grænsen. For jeg tror også, det vil have en tryghedsskabende effekt i hele det sønderjyske område, og også i den nordlige del af Sydslesvig, i relation til, at så vil du få en langt mere synlig polititilstedeværelse i det samlede sønderjyske bånd, hvis du i højere grad havde baglandspatruljerne. Når jeg siger, at de skal sidde sammen, Danmark og danske og tyske betjente, så er det fordi, hvis man virkelig skal have et effektivt samarbejde, så skal man kunne sætte efter forbryderne både ind og ud i hinandens lande, uden at man skal ringe, og uden at man i princippet skal have nogle aftaler, som vi så, fordi vi står uden for retsforbehold og Schengen og andet, ser anderledes ud.
Jeg tror også, man ville få det mere integreret politisamarbejde og efterforskningsmæssigt, hvis vi gjorde det på den måde. Men det er der lang vej til. Jeg tror, Mette Frederiksen og Jakob Ellemann og Lars Løkke i en rum måske kunne have lyst til at sige, jamen vi sløjfer grænsekontrollen, som vi kender den, men det er bare et sprængfarligt terræn, og det er ikke noget, de bare lige kan melde ud på den måde, fordi du er inde og rører ved udlændingepolitikken, og sløjfer du grænsekontrollen, så er du en udlændingeslapper, og det vil man helst ikke være, fordi så flygter vælgerne til andre partier. Men er det en afgørende håndsrækning måske, der kommer fra Kiel, når Slesvig-Holstens ministerpræsident ligesom siger, lad os prøve at finde ud af noget sammen? Det er i hvert fald klart noget, man vil se på, tror jeg. Jeg tror, at enhver mulighed for at få kigget på den her grænsekontrol, vil de gribe. Det er nok et udtryk for, at der er en åbning, som du siger, Ellen, men det er måske ikke lige først på listen over ting, der skal klares. Bare lige et supplement. Hvis der kører en bandit, der nærmer sig Neumünster på vej nordpå, så er der 13-14 grænseovergange, hvor du ikke ser skyggen af kontrol. Hvis du vil besøge den tyske ø Sild, som jo kan være meget attraktiv for visse ting, så kører du op over, så kører du til Rømø, og så sejler du over. Der er ingen kontrol. Der er kontrol tre steder. Jeg tror, de banditter, der vil noget ondt, de ved sgu godt, hvor de skal køre over, i stedet for at køre over ved de grænseovergange, der kontrolleres. Jeg vil selvfølgelig erkende, ligesom Ellen siger, nogen synes, det er en utrolig god ting, og som Rikke også er inde på, jamen, så må vi jo tage det op og så sige, det her, det drejer sig ikke om grænsekontrol mod terrorisme og andet, det drejer sig om udlændingepolitik, og så må man jo sige, at sådan er det. Det tror jeg ikke kommer frem på den måde der. Men jeg håber det, og jeg har også en opfattelse af, at begrebet midlertidig, det betyder jo altså, at den kan ikke vare ved altid. Og så har vi jo en dygtig kommissær, der hedder Ursula von der Leyen. Så kan det være, hun sletter den på et tidspunkt. Ja, en kort runde om regionerne, og en kort runde svarer måske også meget godt til regionernes levetid. Lars Løkke Rasmussen har jo hele tiden været fortaler for at nedlægge regionerne og finde et helt nyt system til at drive de danske sygehuse. Han har ikke i de forhandlinger på Marienborg fået igennem, at man skal nedlægge, men han har fået så meget igennem, at man i hvert fald nu går ind og kigger på det. Har vi haft det sidste regionsrådsvalg? Nej, det tror jeg ikke, men jeg tror ikke, det er... Altså, det skal man jo passe på, og særligt med den historik, jeg har, for jeg fik URS posten i at skulle forsvare lige præcis det element af sundhedsreformen, hvor vi nok var enige om de 95% andre, så var det her et kontroversielt emne. Men jeg tror ikke, det er sikkert, at der er 5 regioner fremadrettet. Og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, at det, der jo egentlig lå til grund for, at vi havde den diskussion, det var jo ikke, fordi vi var imod regionerne for at være imod regionerne. Jo, det var Dansk Folkeparti og Liberale Alliance og Konservative, og der trak Venstre det korteste strå i den diskussion internt i den regeringskonstellation. Men det var jo også, fordi der er nogle steder, hvor problemerne er kæmpestore. Altså, da jeg sad som sundhedsminister, der var det kvinder, der døde af brystkræft, simpelthen fordi de ikke fik de screeninger og de tilbud, de skulle, og hvor Region Sjælland simpelthen var... Altså, helt katastrofalt, hvor jeg næsten får gåsehud stadigvæk af at tænke på det, for jeg har mødt også mange af de mennesker, der havde mistet deres pårørende til et sundhedsvæsen, der ikke fungerede. Senest har vi set benamputationsskandalen, hvor der stadigvæk er nogle... Altså, vi har nogle svage regioner på nogle punkter, som bliver ved med at være svage. Og det tror jeg ikke ligegyldigt, hvilken farve man har, at man kan blive ved med at se igennem med, at vi på den måde har så stor ulighed geografisk set i sundhed. Men jeg tror, vi får regionsrådsvalg også fremadrettet, men jeg er i tvivl om, hvorvidt det er 5 eller det er et andet tal. Kan man også reducere antallet af medlemmer i et regionsråd? Jamen, det må den strukturkommission, der sidder jo komme frem til. Det sad vi jo selvfølgelig også og kiggede på, dengang vi lavede det forslag. Og jeg mener, man kunne gå helt ned til 19 og stadigvæk have en demokratisk repræsentativitet, som sådan set også afspejlede bredt. Men det er klart, når der sidder 41, så var det tilbage, dengang man lavede den første strukturreform, at det var det, der gjorde, at selv det mindste parti også ville have en repræsentation ind i regionerne. Så det kommer jo an på, om det er det, altså det folkevalgte aspekt, der er det vigtigste, eller om det er noget andet, man lægger til grund. Og jeg er helt sikker på, at det er derfor, man nu har nedsat en strukturkommission. Det er for både at få tid, men også få nogle faglige synspunkter på, hvordan er det egentlig, vi forbedrer sundhedsvæsenet. Fordi det er jo det, der må være målet for os alle sammen. Hvis du nu bestemmer, Frode Sørensen, er der så stadigvæk regioner? Jeg tror, jeg har samme holdning som Stephanie Lose. Det er da interessant. Og
hvis man skal nedlægge noget, så skal man jo fortælle, hvordan vil man så ordne det her? Vil man gøre det ud, lægge det ud til kommunerne? Der er jeg nødt til at sige, at da man nedlagde amterne og lagde forskellige ting ud til kommunerne, det var altså ikke lige stor succes i alle situationer. Det blev meget, meget forskelligartet. Eller vil man sige, nu skal alt sygehusvæsen i kongeriget Danmark, det skal styres fra København. Det tror jeg ikke rigtigt. Så hvis man vil, så må man komme frem med en anden løsning. Men vi skal ikke ind og have en løsning, der ikke rummer det folkevalgte element i, hvem der skal bestemme over sundhedsvæsenet rundt omkring. Og jeg vil nok sige, at sundhedsvæsenet i Region Syddanmark er efter min mening super godt. Selvfølgelig kan du altid finde et eller andet omkring det der. Men jeg har aldrig nogensinde, når jeg har været i udlandet, hørt nogen, der har sagt, vi vil gerne bytte det danske sundhedsvæsen med hvilket som helst andet. Det findes ikke. Og derfor så skal vi altså have, før vi nedlægger noget som helst, så skal vi have præcis at vide, hvordan det skal køre i tiden fremover. Men det skal ikke centralt styres fra København, hvordan sundhedsvæsenet i Esbjerg, Kolding, Aabenraa og Sønderborg skal køre. Men det er jeg fuldstændig enig med dig i, Frode. Det lå heller aldrig i vores forslag. Der var centret for det. Det var sådan set Vejle, og det var Viborg, og det var Aarhus, og så var det Sorø. Men det var også bare for at sige, jeg siger jo ikke, hvad min politiske holdning er. Altså, fordi jeg tror mere, at det er et spørgsmål om, hvad er det egentlig, der ligger i det der regeringsprogram? Og der mener jeg, at når man nedsætter en strukturkommission, som man gør, så er det jo fordi, der er nogle bolde, der er i spil. Jeg tror stadigvæk, der vil være regionsrådsvalg, men jeg tror også, det vil være forkert at tro, at man nedsætter den strukturkommission, og man tager den diskussion internt mellem de tre partier, og at resultatet så bliver, at der sker ingenting. Det tror jeg ikke. Så tror jeg ikke, man havde sat det i gang. Så havde man taget slagsmålet, og så havde man parkeret det i regeringsprogrammet. Ja. Så det var egentlig mere analytisk, end det var politisk. Strukturkommissionen har jo ikke alene noget med sygehusvæsen at gøre. Det er også mange andre ting, der kan komme ind i strukturkommissionen som sådan. Det jeg bare håber på, det er, at hvis man træffer nogle beslutninger, så er det fordi, man mener, det bliver bedre. Og ikke fordi, man gerne vil fjerne det. Vi har haft situationen, hvor jobcentrene ryger. Og der er ingen tvivl i min optik på, at jobcenter rundt omkring har i mange situationer ikke levet op til de forventninger, der var. Men jeg har en helt klar opfattelse af, at jobcenteret her i Sønderborg er gået super, super godt de sidste mange, mange år. Og derfor er man nødt til at have en afløser for noget, man nedlægger, og den afløsning skal være bedre end det, man kom fra. Får vi et regionsrådsvalg igen, eller er regionerne på vej ud? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes, det er simpelthen så svært at svare, men jeg tror, jeg er enig med Ellen i, at man sætter ikke det her arbejde i gang, for at der skal ske nul. Og jeg tror heller ikke, der er nogen, der vil være uenige i, at der er et super grundlæggende behov for at se på, hvordan løser vi de udfordringer, der er i sundhedsvæsenet. Og en model er jo netop at kigge på ledelsen af sundhedsvæsenet. Hvem tager vare på det? Hvordan gør vi det? Og lige netop på det her område, tror jeg også, det havde været utopi at tro, at de tre partier kunne være blevet enige og have fundet den gyldne løsning hen over 3 uger. Eller hvor meget det var, 4 uger på Marienborg. Så der kommer til at ske noget. Ja, jeg synes, det er svært at spå om. Jeg tror, jeg sagde også, da jeg var sundhedsminister, at hvis alle dele af vores sundhedsvæsen i Danmark fungerede lidt lige så godt som i Syddanmark, så havde vi ikke den her diskussion. Men vi er rigtig privilegerede i Syddanmark. Vi er en veldrevet region. Vi har et meget velfungerende sundhedsvæsen. Altså folk får hjælp til tiden, og nu ved jeg godt, at corona og sygeplejestrække har rykket lidt ved nogle af de ting, og det er jo der, hvor en akutpakke og andet også kommer ind, og er der så tilstrækkeligt i den milliard, der ligger. Men jeg tror bare, man må sige, at lige så favorabelt og lige så godt vores sundhedsvæsen i syd er, lige så mange udfordringer er der også nogle af de andre dele af vores sundhedsvæsen. Og det er jo sådan set ikke på grund af Syddanmark. Altså det er sådan set på trods af Syddanmark, at den her diskussion bliver ved med at køre. Og Region Sjælland er nok den mest udfordrede af dem. Og der er også nogle patienter, man som national politiker er nødt til at have fokus på. Og så slutter vi faktisk ude i de 4 kommuner i forhold til regeringen. Fordi at vi har jo konstateret, at der er ingen fra Sønderland, der sidder i regeringen. Hvilken udfordring er det så for de 4 sønderjyske kommuner, som nu altså må agere i forhold til en regering, uden at have en repræsentant siddende indenfor? Jamen, vi skal ud og have mange flere venner. Det er en kæmpe stor udfordring. Og den kan jo betyde et led, før man når frem til ministeren.
Altså, den, når enten Jesper Petersen eller Benny Engelbrecht sad som minister, eller for den sags skyld, da Ellen sad som minister, for det borgmesterne, uanset politisk farve, sidder jo ikke og kigger på, hvilken observans ministeren har. De har, siger, vi har en minister, der bor i Sønderjylland. Nogle af dem bor ovenikøbet i Sønderborg. Og derfor har vi lettere ved at komme i kontakt med dem. Det er selvfølgelig lidt sværere. Ingen som helst tvivl om det. Og derfor er man nødt til at benytte de folk, der af andre veje kender nogle af de ministerer, der er der, og så man på den måde kan komme ind i det. Men det er vanskeligere. Ingen som helst tvivl om det. For du kan ikke bare sende en mail til en minister. Men, jo, du kan, men det er ikke sikkert, at han får den. Ja, ordførerne, tror jeg, får en helt anden rolle at spille. Fordi der er ingen tvivl om, at på det område, hvor der sidder en stærk minister, der vil de andre regeringspartier sørge for at stille med en stærk ordfører. Og så er det en oplagt vej ind, men som du rigtigt siger, Fru, så er det jo et ekstra led. Og det er jo det, men der er ingen tvivl om, at altså, det bliver afgørende, hvilke ordførerskaber, tror jeg, der også kommer til at være repræsenteret. Men i forhold til at få noget igennem, vi har nævnt forsvarsområdet, men der er jo også der er meget, meget store virksomheder nede, produktionsvirksomheder, som skal have arbejdskraft. Der er et sygehussystem, som selvom det fungerer nogenlunde i dag, så er det stadigvæk udfordret. Altså, hvordan skal vi få indflydelse? Er det nødvendigt, at de fire kommuner simpelthen bliver stærkere i deres samspil? Jamen, jeg tror, Urs er en vigtig spiller i forhold til også at samle det, men jeg tror også, de fire sønderjyske kommuner er nødt til at samarbejde mere, også sammen med de to mindretal, fordi de har også en strategisk interesse i, at det ikke kun er dem, der er valgt i Sønderjylland, eller sidder i kontaktudvalgene, der varetager deres sag. Så man kan også vælge at bruge mindretallene også til at gå igennem dem nogle gange, når der er nogle af diskussionerne. Og grundlæggende skal vi ud og have flere venner. Altså, og så skal vi udnytte, hvem har så nogle kontaktflader til Sønderjylland. Altså, det lyder jo banalt, men en Jacob Jensen som fødevare, landbrugs- og fiskeriminister, er gift med Marie Louise, der har taget sin sygeplejeuddannelse her i Sønderborg og boet i Sønderborg. De har et sommerhus på Rømø. Altså, der er jo også nogen, der måske har lidt tættere kontakter end nogle af dem, der måske kun har været i Sønderjylland til politiske møder. Så vi skal jo spille på alle tangenter, så at sige. Både på folketingsmedlemmerne, det vil altså regeringspartierne eller oppositionspartierne, for nogle gange skal der også en oppositionspolitiker til at rejse en sag, men jo også på de ministre, vi så håber på, at vi via virksomheder, via mindretal, via kontakter kan nå ind til. At de fire borgmestre skal samles så ofte som muligt for at diskutere de her forskellige ting. Og de skal udnytte tingene. Vi skal her i Sønderborg, altså med vores to store virksomheder, Danfoss og Linak, udnytte, at vi har fået en stærk erhvervsminister i Morten Bødskov. Og de skal invitere ham så tit og ofte til at komme ned og se, hvordan de her ting går. Og hvis vi sammenligner med at det store spørgsmål, også i regeringsgrundlag, med klima, jamen så er de to virksomheder, måske i særdeleshed Danfoss, jo et sted, hvor udviklingen omkring klimatiske løsninger kommer til at fungere, og der skal man sørge for hele tiden at sige til ministrene, det passer ikke, at der er dobbelt så langt fra København til Sønderborg, som det er fra Sønderborg til København. Prøv det bare. Det tager 35 minutter i luften, og det tager 12 minutter med metroen, så er man derude, så er man ude omkring. Man kan altså besøg virksomheder hernede i adskillige timer og være frem og tilbage på samme dag, både for morgenmad og aftensmad derhjemme, hvis man har lyst til det. Og så slutter vi af med den hurtige, og det er igen på en skala fra 1 til 10, hvor 1, det er lige med fuldstændig usandsynligt, og 10 er lige med meget sandsynligt, hvor jeg spørger jer, holder denne regering en hel valgperiode, definerende som, at den sidder i mindst 3,5 år. Holder denne regering en hel valgperiode, det vil sige mindst 3,5 år? Hvis I siger 10, så er I ret sikre på, at det gør den, og hvis I siger 1, så tror I ikke på det. Og vi starter. Rikke, du må spille ud. 7-8, jeg tror faktisk på det. Nej, jeg siger 10. Jeg ligger ligesom Rikke på en 7-8 stykker. Og hvad er længden på en valgperiode? Fordi jeg tror faktisk også, at vi har at gøre med tre partier, som egentlig godt alle sammen er bevidste om. Nogle gange skal man også trykke på valgknappen, når tiden er til det. Og hvis det er om 2,5 år, så tror jeg, det er om 2,5 år. Altså det behøver ikke være, fordi der er et nedbrud i samarbejdet. Så bliver det så interessant at se, hvad man så går til valg på. Men det er en anden diskussion. Men 7-8 stykker. Men der vil være ting om 2,5 år, man ikke har nået at få gennemført endnu. Også med alle de kommissioner, der er nedsat. Og der tror jeg, at de tre partier har behov for, alle tre
op til den individuelle valgkamp og så sige, hør nu her, kære venner, se, hvad vi fik klaret. Og så får man de stemmer, der skal til. Ingen tvivl om det. Tak til Ellen Trane Nørby, til Frode Sørensen, til Rikke Balser. I og jeres familie og alle seerne ønskes en glædelig jul. Tak lige måde.